Vi ved, at virksomheder kommer til at satse stort på automation og robotteknologi i de kommende år. Vi ved også, at de får brug for hjælp til at lykkes med det. Fordelene ved robotter er mange og for de fleste allerede kendte. Forstærket konkurrenceevne, højere kvalitet og et sundere, mere attraktivt arbejdsmiljø. Faldgrupperne er dog mindst lige så vigtige at være opmærksom på, og det kan eksempelvis være vanskeligt at udvælge de rigtige robotteknologier, få klarhed over, hvad der bedst kan betale sig, og vide, hvordan man kommer fra den spæde idé til noget, der virker. Her kan vores viden og faciliteter hjælpe jer sikkert i mål. Det har været vores mission siden 1906 som et uafhængigt videnshus, sat i verden for at knække teknologiske nødder for dansk erhvervsliv. Vores stillerprøvede innovationsmotor har 4 gear. Første gear er, hvad vi kalder et roadmap. Her afdækker vi jeres behov og udvikler en strategisk køreplan. Vores erfaring viser nemlig, at de virksomheder, som er ekstra grundige i den her afklaringsfase, også ender med de rigtige løsninger. I det næste gear skitserer vi et koncept, tester teknologierne i vores laboratorier og udvælger de bedst egnede. Tredje gear er pilotprojektet. Her sætter vi strøm til konceptet, bygger en prototype og modner den samlede løsning, inden vi ruller ud i fuld skala. Til sidst så sætter vi motoren i fjerde gear, sætter løsningen i drift i samarbejde med industrielle partnere. Vores innovationsmotor henter energi fra vores over 1000 specialister. Så hvis I har brug for jordnær og på samme tid strategisk rådgivning, står vi klar til at være jeres foretrukne teknologipartner. Vi har allerede hjulpet et hav af virksomheder videre på deres innovationsrejse. Skal vi også hjælpe jer?